Hej Søren. Hej Christian. Vi er ude og samle affald i dag, og det er vi, fordi det har været en lidt speciel dag for nylig. Det har været World Cleanup Day. World Cleanup Day. Pågået i hvert fald 50 lande, hvad jeg kan læse mig til. Mm. Og vi fra skraldegruppen Dråben i Havet har varetaget det på Frederiksberg, hvor vi har været ude ligesom nu. Alle de frivillige, der har lyst til at deltage, og så simpelthen samle skrald op fra gader og stræder, og hvor det nu ellers ligger, hvor det ikke skal være. Og det synes vi i Frederiksberg Forsyningsvejene var en rigtig god idé, så det støttede vi også op om. Ja. Og vi synes, det er en rigtig god idé, fordi at meget af det her skrald, det havner i vores vejbrønde og nede i vores kloakker. Ja. Og det er vi ikke så vilde med. Og vi står faktisk her ved en kloak, som er en vejbrønd, og som hvor der faktisk er skrald. Så skal vi ikke lige tage et kig på det? Lad os gøre det. Ja. Så Søren, her er vejbrønden med affald i. Ja. Hvad, ja. Jamen, som erfaren skraldegodtur, så ser vi jo, at selvfølgelig driver tingene tæt på her, og især plastik og ting og sager, og tage noget af det væk. Og det vi egentlig sådan ser på, for det er et af mottoerne i Dråben i Havet, det er også rent hav, at ting, der ryger herned, kommer på en eller anden måde til at, som mikro- eller nanoplast, ind i havet. Og det er jo det, vi faktisk kæmper imod lige så meget end omstilling, altså et mindset, at sige, at vi skal simpelthen holde rent. Det er nemlig rigtigt, fordi at meget af det affald, der finder på gader og stræder, det finder vi faktisk igen nede i kloakken. Ja. Og så flyder det helt ud til renseanlægget, og det koster penge, og nogle gange så flyder det faktisk også helt ud i havet. Så derfor så er det faktisk rigtig dejligt, at vi renser op i de her kloakker, så at affaldet ikke kommer ned i kloakken, men kommer ned i renseanlægget. Ja. Og vi vil også rigtig gerne være opmærksomme på det. Det har vi ikke været helt, kan man sige, specifikt, for vi går jo i forskellige områder. Og netop sige, her kan også se, hvor de er jo tæt på hinanden her på Frederiksberg, og sige, at vi skal holde vejbrøndene rene. Det er utroligt vigtigt, fordi det er jo akkurat der, det slipper fra os. Præcis. Så tak for indsatsen, Søren, og god World Cleanup Day. Tak skal du have, Christian. Tak. Selv tak. Ja, vi skal jo diskutere, om vi skal have afskaffet stor bededag. Og nu, Michael, du er jo sognepræst ved Frederiksberg Sogn. Mm-hmm. Så derfor så synes jeg, det er nærliggende at spørge dig om, hvad betyder det for kirken, hvis man afskaffer stor bededag? Stor bededag er jo en vigtig helligdag i kirken. Det er det sådan af mange årsager. Det, man lige umiddelbart måske vil tage frem, det er jo vores konfirmationer. Ja. Altså det er jo den store konfirmationsdag. Jeg vil sige, de kirker, hvor der ikke er konfirmation stor bededag, er der jo ikke måske den store menighed, der kommer. Mm. Så altså i befolkningens bevidsthed, der tror jeg egentlig ikke, at stor bededag sådan en dag, hvor man tænker, der skal vi ligesom hen i kirke. Ligesom mange har det jo med juledag, hvis det ikke er juleaften.
påskedag, hvor man måske også tænker, at pinsedag, så siger, det er sådan nogle markante dage i kirken. Mm. Stor bededag, der kommer man, hvis man skal til konfirmation, groft sagt. Mm. Så på den ene side kan man sige, det er en vigtig dag for kirken, fordi vi får en masse unge mennesker, og måske, jeg ved ikke hvor mange danskere, der sidder i en kirke, måske 500.000 danskere, der er til konfirmation stor bededag. Så der er jo mange, der er inde omkring kirken den dag. På den anden side har den jo også den vigtighed som en refleksionsdag. Det er en stor bededag. Og så kan det jo være, at man gør det i kirken. Det kan også godt være, at man gør det i sommerhuset. Det kan være, at man gør det i byggemarkedet, mens man er ude og finde planker til en eller anden ny bygning eller et eller andet. Men en af de vigtigste opgaver, kirken overhovedet har, det er det her med at lave og gøre mennesker opmærksom på en time-out. Tag nu en time-out. Du bliver nødt til at sætte din travle hverdag på pause en gang imellem. Du kan ikke køre 7 dage i træk. Det er så rodfæstet i kirken, så det står jo i de 10 bud, at en dag om ugen, der skal du være offline, står der. Og vi ringer med store malmklokker ud over hele byen, for at gøre mennesker opmærksom på, slap nu af, du skal ikke være på. Det er i orden, der er en dag, hvor du ikke skal tage din telefon, hvor du ikke skal smage mails, hvor du ikke skal alle de her ting. Så det er en kerneopgave for kirken, at gøre mennesker opmærksom på, at der skal være en time-out. Derfor er alle helligdage vigtige, og en bede- og refleksions- og bodsdag, som stor bededag jo egentlig er, det er en meget vigtig dag for kirken, fordi refleksionen og eftertanken og pausen er vigtig for mennesket. Men taler vi også om det hellige ord, altså det rent kirkelige, det rent kristelige budskab? Ja, det rent kristelige budskab er jo, at vi skal standse op og være opmærksom på hinanden, at vi skal give tid til hinanden. Altså, rent grafisk er korset jo en, bortset fra det er et henrettelsesinstrument, men så markerer det jo både forbindelsen mellem himmel og jord, men også fra menneske til menneske. Og det er jo det, blandt andet stor bededag gør. Det er jo rent faktisk en helligdag, der er flere folkelige traditioner omkring en pinsen. Der er måske en pinsefrokost. I gamle dage fik man nyt tøj. Og pinsesolen danser. Og så er der noget med pinsesolen. Ja. Men, og nu er der Royal Run. Og nu er der Royal Run anden pinsedag. Ja. Så der bliver også noget mere folkelig forankring omkring det. Men stor bededag, det er noget med veder. Det ved vi alle sammen. Og det er aftenen før, fordi vi danskere kan jo ikke vente. Vi fejrer jo også julen allerede den 24. og Sankt Hans allerede den 23. I 6. Vi har en tendens til at gøre det sådan dagen før, for vi kan ikke vente. Men Københavner-begivenheden med at gå tur på volden, eller på voldene, det er der jo mange, der faktisk stadigvæk gør. Mm. Og veder, det er i hvert fald helt indgroet hos danskerne. Mm. Så hvad gør vi? Jamen, vi giver tid til hinanden, fordi sidder man og spiser veder og drikker te, sørger for, har du fået gjort det, og skal vi mødes, så skal vi gøre det der, skal vi gøre et eller andet. Der er et møde mellem mennesker i sådan en tradition, og det er det, der er vigtigt. Men skal vi tage det helt fra start, hvorfor den overhovedet blev etableret? For det var jo biskoppen. Ja, det var Hans en biskop, der hed Hans, ja, Bakke, ikke? Hans Bakker, og det var i 1686, mener jeg. Og der var jo en masse bededage hen over året. Men var det ikke nogen, han havde beordret? Altså, det er jo meget luthersk, kan man sige. Det her er jo en del af en luthersk bevægelse. Det er også en del af en luthersk historie. Nu er det jo kun i Danmark, at vi har den, ganske vist. Men nu Danmark... Ej, Norge har den også. Norge har den også? Ja. Nå. Men i Danmark er vi i hvert fald, vi er jo det første kongerige, der går over til lutherdommen. Mm. Og det her med, at det er jo i virkeligheden en luthersk og en reformatorisk dyd, at man skal arbejde. Du skal arbejde. Så det der med at have alle de der klapdage i løbet af året, væk med dem, siger man. Og nu samler vi dem så, og så får man en ekstraordinær
stor bededag, som også er en bodsdag, en refleksionsdag. Fordi du skal gå på arbejde, ikke sandt? Og der kan man sige, der har regeringen jo så fat i noget af det lutherske, bortset fra, jeg er ret sikker på, at det er ikke ud fra, ud fra Martin Luther, at de vil sløjfe stor bededag som en helligdag. Men nu nævnte du også lige det der med vederne. Er der ikke også noget i historien, at det var fordi, at bagerne de skulle også kunne deltage i et stor bededag? Jo. At man bagte brødet dagen før, jo, det var jo rent faktisk lovbestemt, at der skulle være lukket. Ja. Og derfor måtte man så lave noget brød, som man kunne varme, som man kunne spise dagen efter. Så derfor er der jo også en lidt sjov tradition. Så det er for, at man, dengang var det lovbestemt, at man skulle holde fri. Og det var jo altså enevælden, ikke? Det enevældige, der ligesom sådan sagde, nu bestemmer vi, at sådan skal det være. Og der kan man jo, nu var der en tættere sammenhæng mellem kirke og stat dengang, jo. Men interessant er det jo så, at i dag er det så statsapparatet, der gerne vil gå ind og diktere noget, der har med kirkens område at gøre. Meget, meget, meget usædvanligt. Ja. Og man kan ikke fortænke folk i at tænke salami-metode, at sige, okay, det er måske ikke fordi, at vi ikke vil afgive en dag, men hvad så er det næste? Lige pludselig, når der mangler penge igen, så er det måske anden pinsedag, eller hvad ved jeg. Men hvad tror du, der gør ved folk, når man går ind og rører ved de der traditioner? Nu tænker jeg ikke på konfirmationer, men en tradition. Ja. Det er jo en heldig dag, der er en tradition. I 400 år, det er en uskik, fordi det har noget at gøre med sammenhængskraft. Ja. Fordi der er i forvejen måske færre ting, der hægter os sammen. Altså, fordi der kommer mange, nu har vi også mange traditioner, fordi landet er naturligvis et åbent og transparent land, hvor folk fra andre kulturer og andre religioner, de kommer ind og bosætter sig. Mm. Så altså, man kan ikke bare holde juletraditioner i en skole, som man gjorde tidligere. Når jeg holder juleafslutninger for de skoler, der kommer på besøg i mit sogn, så må jeg ikke kalde dem julegudstjenester, og jeg har ikke hverken fadervor eller trosbekendelse eller velsignelse. Det går ikke, fordi det skal være en markering. Jeg må gerne fortælle historien, når jeg står i min præstekjole. Så det betyder, at der er rigtig mange ting, som tidligere var en selvfølge, som bander sammen. Det er ikke så meget en selvfølge længere. Så jamen, fordi der er så mange andre trosretninger. Ja, det er der. Så det vil sige, når vi nu har, når vi nu har ting, der så binder os sammen, altså at spise en hvede, det kan de fleste jo. Fordi det er ikke alle, der kan danse rundt omkring et juletræ. Mm. Men så har vi nogle hveder, vi har nogle andre ting. Vi kan tænde et stort bål. Og nu må man selvfølgelig ikke mere sætte en heks på. Man skal naturligvis ikke være en kvinde, der bliver brændt af den dag. Men så kan vi i hvert fald stadigvæk tænde et bål, indtil vi finder ud af, hvor meget CO2 det forbruger. Men indtil videre et par år endnu, kan vi måske stadigvæk brænde et bål af. Så alle de her traditioner er vigtige. Lige så snart du begynder at fjerne en, selvfølgelig på den måde i det store regnskab, betyder det ikke noget, at du fjerner en. Altså man siger, nå, nu er der ikke noget, der hedder stor bededag længere, skal vi spise veder alligevel, måske. Så kommer der nogle nye, så kommer Halloween, er kommet ind, morsdag kom ind for, det ved jeg ikke, 40-50 år siden, fra USA, Valentine's Day, hvor der er flere og flere unge, der går ud og spiser, om de nu er blevet gift, eller de ikke er blevet gift, men sådan en kærlighedsdag. Mm. Så vi opfinder jo også nogle nye traditioner, som vi lægger ind. Men det er vigtigt, fordi det er vigtigt for at forstå os selv som folk, og som menneskehed, og som medmennesker. Altså, jeg ved jo, at du taler meget om menneskets agerende og måde at leve på, at det bygger på det kulturelle. Ja. Og her ved man jo, at når man har en tradition, som er 400 år gammel, det er mange år, det har været en tradition, at man pludselig går hen nærmest med et pennestrøg og vil afskaffe den. Jeg synes, det må gøre et eller andet ved folk. Jeg tror, at folk generelt er mest kede af, at man rører ved traditionerne i forhold til, at man skal arbejde. Hvad siger du til det? Jeg tror mest, at den meget voldsomme modbevægelse, der er kommet,
det har først og fremmest noget at gøre med, at man ikke er blevet taget med på råd. Mm. Altså fagbevægelsen ikke er blevet taget med på råd, og kirken ikke er blevet taget med på råd. At man bare sådan dikterer fra oven og siger, sådan er det, og at de her tre magtfuldkommende partier, eller hvad den her regering, hvad i hvert fald fra Venstre har skudt med mod Socialdemokraterne, for ikke så lang tid siden, siger, hvis I vil være med i et forsvarsforlig, så skal I stemme, så må I, bliver I nødt til at acceptere det her. Hvis I ikke er med på det ene, så er I heller ikke med på det andet. Og et forsvarsforlig kan man ikke lave smalt. Det går simpelthen ikke, fordi det er alt for skrøbeligt. Men det har de jo åbnet op for. Det har man jo åbnet op for nu, og det bliver man jo også nødt til at gøre. Hvis man nu havde taget den langsomme bevægelse at sige, i løbet af 2020'erne bliver vi nødt til at have set på vores helligdage. Vi bliver nødt til at lave en helligdagsrevision. Ja, vi bliver nødt til at se på, hvad har vi af helligdage? Måske skær torsdag. Du kan prøve at tage til Malmø. Skær torsdag, det er en ganske almindelig arbejdsdag. Der er ikke noget der. Hos os tager vi det som en selvfølge, vi har fri. Mm. Kunne man jo godt se på hele den samlede pakke og sige, hvordan og hvorledes. Hvordan skal vi finansiere vores velfærdssamfund? Ja. Og hvordan skal vi få finansieret vores militær? Jeg synes også, at det er særdeles klodset og kæde det sammen med militær. Altså, det kunne man måske have været lidt mere elegant. Det er jo trods alt en stor pengekasse. Altså, man kunne også have sagt, at det går til det specialiserede område, hvor udgifterne jo også eksploderer. Der er jo mange indfaldsvinkler til det her, ikke? Og mange interesser, kan man sige. Fordi det går jo ud over mange, mange, mange mennesker. Altså, der er jo mange restauratører og hotelejere og bager. Altså, alle mulige kirker og konfirmationer, altså, som er bundet op på helligdagen. Så det både koster og kan ødelægge masser af menneskers forretning. Så det er jo ikke, det er jo ikke noget, man bare kan stryge med det der pindestrøg. Nej, og det er besynderligt, det er, at der er lagt op til, at man gør det med et pindestrøg og sige, nu gør vi det bare. Ja. I en husholdning som det danske statsbudget, 3 milliarder kroner, det er mange penge, men det er trods alt ikke så meget. Så det kunne man måske godt have fundet på andre måder. Og hvis der kommer en stor konflikt, så kommer det til at koste os mere end 3 milliarder. Det bliver voldsomt dyrt. Det gør der så sikkert. Man kan jo, altså jeg kan undre mig over de meget erfarne mennesker, som trods alt sidder i centraladministrationen, at man måske ikke lige havde forudset det. Men når vi nu er ved pengene, Michael, så er du jo også medlem af Frederiksberg Kommunalbestyrelse. Ja. Og jeg forlanger jo ikke på nogen måde, og vil heller ikke spørge dig om, hvad det kommer til at koste. Men kommunerne bliver jo i den grad infiltreret i det. Hvordan takler man det sådan rent kommunalt? Altså, hvad er det for nogle steder, man skal skrue på, og der skal jo flere penge? Der kommer både flere penge i kassen, men der skal også flere ud, ikke? Er det ikke sådan? Jo, altså jeg har overhovedet ikke noget overblik over, hvad det egentlig ville, hvad det egentlig ville betyde. Altså, man ville jo få produceret lidt mere rundt omkring. Det er også tabte arbejdsdage, ikke? Altså, er det ikke, at folk skal have mere i løn, dem der arbejder? Jo, men til gengæld så er der jo en helligdagsbetaling, som jo falder bort. Så hvordan hele det regnestykke kommer til at se ud, det har jeg slet ikke nogen idé om, hvordan det kommer til at gå op. Det er måske lidt tidligt at se på det. Men hver eneste gang, at økonomien bliver presset i kommunen, jamen så er der to måder at finde pengene på, groft sagt. Altså man kan enten begynde at spare nogle andre steder, og sige, jamen så må vi skære ned på det, og vi må skære ned på det, og vi må skære ned på det. Kan man hive flere penge op af borgerens lomme. Ja. Altså der er jo, man kan effektivisere, man kan prøve at få det samme for færre penge ved at være mere smart, ved at indkøbe på en smartere måde. Det er jo sådan noget, som vi konservative, vi sådan prøver at være meget fokuseret på og sige, vi skal ikke nødvendigvis gøre det mere tavligt, vi skal bare gøre det mere smart. Ja. Det er meget, meget spændende at se, hvad der sker. Altså, Island, de skrottede jo Store Bededag. Norge beholdt den. Danmark beholdt den. Men nu er der, altså,
Nu er Danmark kommet lidt i fare. Spørgsmålet er, om regeringen de får held med sig, og hvad så der skal ske i stedet for, hvis det er, at de nu ikke vil sløjfe den helligdag, så skal der ske noget andet, fordi der skal jo penge i kassen. Ja. Det er der ingen tvivl om. Så det er meget spændende, det vi går ind til. Og i dag er det jo mandag den 23. Ja. Januar, ja. Og tingene er meget åbne og meget flydende, åbenbart. Ja. For hver eneste gang, man åbner sit tv eller sin avis, så er der nye toner. Så jeg er spændt jeg tror, på. Jeg tror, det ender med, at man siger, vi kan godt se, at der er så stor folkelig modstand mod det, så selvom at vi i virkeligheden godt kunne gennemføre det, så prøver vi nu at se på nogle alternative løsningsmuligheder. Ja. Og så tror jeg, at så kunne jeg da forestille mig, at man nedsatte sådan en helligdagskommission, der skulle se på, om det skulle være det ene eller andet, for at se, hvad kan vi ellers, kan vi skrue på et eller andet, og så bare sørge for, når det er helligdage, så sørge for, at man har kirken med, og man har fagbevægelsen med, fordi det er for dumt at altså, lave det hen overhovedet. Timing er jo helt forkert. Ja, og jeg er bestemt ikke tilhænger af en folkeafstemning, som jo også har været oppe. Ja. Men så kan man sætte det til folkeafstemning. Nej, så kunne man have været en del af valgkampen. Men vi har et repræsentativt folkestyre, så det vil sige, at vi har valgt nogle mennesker til at tage nogle beslutninger for os. Ja. Og ganske vist er der jo så i Folketinget i hvert fald et flertal, men hvis du går tilbage til de tre partiers bagland og deres vælgere, så kan du være helt sikker på, at der ikke er flertal for at afskaffe den. Og det ved de også godt. De ved godt, hvis det kommer til folkeafstemning, så vælter det. Det er der ingen tvivl om. Nej, det er klart. Fordi jeg tror, at største delen af Danmarks befolkning er lodret imod det. Ja. Så en stor folkeafstemning, den koster mange penge, og de ved også, at de får ikke det resultat ud af det, de gerne vil have. Men jeg synes, det er sjovt at se. Det er sjovt at opleve et politisk landskab, hvor der er en opposition fra Danmarksdemokraterne til Enhedslisten, ja, der går som står og det er jo meget interessant, at der er fællesskab der. At der er fællesskab, at man finder ud af, meget er vi uenige om. Der er sandelig også noget, vi er enige om. Det så er, noget har de opnået i hvert fald. Noget har de forløbet. Opnået. Ja, meget interessant. Jamen, jeg er spændt på at se, om dine store konfirmationsdage, som jo i dag, der er jo ikke kun én konfirmation på én dag. Der er jo to konfirmationer på én dag. Altså, vi må jo sige til konfirmandforældre, der indskriver deres børn til næste år, til konfirmation 24, at det kan vi ikke garantere. Det ved vi jo ikke noget om. I år er der jo ikke noget problem i 2023. Hvis Store Bededag skulle blive afskaffet til næste år, ja, så flytter vi selvfølgelig bare konfirmationerne en dag, så laver man konfirmationer om lørdagen, så på den måde, kan man sige, rent praktisk, er der ikke det store problem. Der bliver ingen oprør i kirken? Nej, der vil, vi skal nok, vi kan jo sagtens få konfirmeret, vi skal jo ikke holde fast i Store Bededag, fordi ellers så kan vi ikke holde konfirmationen. Nej. Det er jo bestemt ikke det, vi siger. Vi bruger den til konfirmationer, men vi skal holde fast i den på grund af refleksion og det her meget moderne ord sammenhængskraft, som vi har talt om med traditioner og med de ting, som binder os sammen. Så skal man passe meget på, hver eneste gang du fjerner en af de sten, så rykker det hele lidt, hvis man ikke må have juletræer længere, hvis man ikke, du rykker ved vores identitet som danskere, og til sidst kan vi ikke rigtig helt finde ud af, hvem vi er. Nej, og det er farligt. Helt enig. Men samtidig vil jeg sige, at vi skal også passe på vores militær, fordi jeg tror ikke på, at Rusland står og tænker, Bornholm, det er jo bare dansk, og det kunne vi aldrig nogensinde finde på at indtage. Hvorfor skulle man ikke indtage Bornholm? Den ligger godt. Vi ligger et strategisk farligt sted, som Martin Krasnik skriver i Weekendavisen, så burde vi jo være en lille Danmark burde være sådan en lille pindsvin med strikkende pigge, der bare sådan ligger. Og det er vi ikke. Vi er sådan en lille fed gravhund, der ligger på ryggen og regner med, at der er nogen, der kommer og klør os på. Ærgerligt, at man bytter Store Bededag ud, hvis det sker, med våben. Ja, det er i hvert fald et uheldigt billede, vil jeg sige. Tak.
Jeg har taget tid til at komme i dag til det her borgermøde om cyklisters sikkerhed og tryghed på Frederiksberg. Det er vi rigtig glade for. Mit navn er Maj Lundsgaard, og jeg arbejder til daglig på Frederiksberg Rådhus, Trafik og Byråd, som er en del af vejen Park og Miljø. Og jeg vil være ordstyrer i dag på det her borgermøde sammen med Henrik. Mm. Vi vil prøve at guide os igennem mødet så godt vi kan. Og hvis du lige vil præsentere dig. Ja, jeg hedder Henrik Rysbakke, og grund til, at jeg kommer fra Københavns Politi. Og grunden til, at jeg ikke er nær så elegant klædt som mange af mine kollegaer, det er, fordi jeg er civil ansat. Og jeg har de senere år arbejdet med at få lov til at arbejde med, som vi gør i Københavns Politi, at få borgere og politi til at komme tættere på hinanden, og det er vi jo meget godt bevis på her i aften. Så rigtig velkommen fra mig. Ja. Og man kan sige, vi snakker selvfølgelig cyklisternes sikkerhed og tryghed i dag, som er hovedoverskriften på det her møde. Formålet med mødet, det er sådan set at få rigtig mange gode input og forslag fra jer, der er kommet til alle os politimænd og fra kommunen, så vi sammen kan kigge på, hvordan vi kan skabe øget tryghed og sikkerhed for cyklisterne. Og især, hvilken rolle man som politi kan spille, hvilken rolle vi som kommune kan spille, og hvilken rolle man som cyklist selv kan spille i forhold til at snakke løsninger på det her. Vi skal høre fra borgmester Michael Windfeldt, og vi skal høre næste efter politidirektør Anne Tønnes og udvalgsformand Janne Jørgensen, som vil prøve at blive velkommen og give deres perspektiver på dagens emne. Og jeg vil starte med at gå ud til dig igen. Tak for muligheden til at komme og sige et par ord her i dag. Det var dejligt at se så mange til det her rigtig, rigtig vigtige møde, der netop handler om, hvordan kan blive mere trygt og mere sikkert at være cyklist. Det er et arrangement, vi holder sammen med Københavns Politi, som er bekendt. Som bekendt ikke kun dækker Københavns Kommune, men også dækker Frederiksberg, og i øvrigt også Dragør og Tårsby Kommuner. Det er sådan, både politiet og kommunen spiller en enormt vigtig rolle i forhold til det her med at skabe tryghed og skabe sikkerhed i trafikken. Vi spiller forskellige roller, men vi spiller hver især nogle meget vigtige roller. Og derfor er jeg også glad for, at vi i fællesskab har arrangeret det møde her, så vi kan inspirere hinanden og få inspiration fra jer, og alle sammen forhåbentlig også blive klogere. Jeg vil også gerne sige mange tak til alle jer, der har taget imod invitationen. Jeg tror, der var 120 eller 130 tilmeldte. Så det er faktisk rigtig, rigtig fint til et borgermøde som det her. Og det er, jeg glæder mig rigtig meget til at høre alle jeres forslag til, hvordan vi kan skabe en endnu bedre cykelby på Frederiksberg. Tak til jer alle sammen for at komme her og bidrage til en super vigtig dagsorden. En drøftelse af, hvordan vi skaber bedre sikkerhed for cyklisterne, men også en bedre cykeladfærd. Det vil sige, at der er også en lille løftet pegefinger til cyklisterne om, hvordan kan vi gøre det bedre i fællesskab. Og ja, jeg er politidirektør i Københavns Politi. Vi har noget, der ligner 3.500 medarbejdere, og nogle af dem ser I hernede i blå skjorter. De er helliget jer, borgere på Frederiksberg. Der er faktisk også nogle færdselsfolk her. Og de gør hver dag en kæmpe indsats for at sikre trygheden og sikkerheden for jer. Men det er jo ikke noget, vi selv finder på. Hvordan skaber vi tryghed og sikkerhed for jer? Det gør vi jo formentlig, tænker jeg, ved at spørge jer, hvordan vil I gerne have det? Så sådan et borgermøde som det her giver os rigtig meget god input til, hvordan vi kan gøre det bedst muligt i forhold til jer. Så tak fordi I er kommet, og tak til kommunen for at lægge de her fine lokaler til sådan en vigtig drøftelse. Tilbage i 2021, der etablerede vi det, som nogle af jer har set i pressen, et borgerråd, hvor inviterede borgerne indenfor til at tage en drøftelse om, hvordan kan vi gøre det bedre. Og et af de første emner, som reelle emner, vi satte på dagsordenen, det var cyklisters tryghed og sikkerhed og cykeladfærd. Det startede vi sidste sommer, og som nogle af jer kan huske, sidste sommer var en cykelsæson. Vi havde jo Tour de France. Tour de France startede her i København. Det var vi ret stolte af.
Og det var, det var en, en kæmpe stor fornøjelse at få lov til at afvikle begyndelsen på, på Tour de France. Men derfor satte vi det her emne på dagsordenen med sådan det positive afsæt, at hovedstaden er en cykelby. Der er også et lille negativt afsæt, eller måske faktisk et stort negativt afsæt, fordi en meget, meget stor del af de alvorligt tilskadekomne, vi har i trafikken, det er cyklister. Og det er jo rigtig alvorligt, det, vi gerne, det tal vil vi gerne have bragt ned, gerne sammen med input fra jer. Og det andet negative afsæt er, og det gælder så cykeladfærd, det er, at det vi kan se i statistikkerne er, at cyklisterne, det de er allermest generede af, det er de andre cyklister. Så der er noget, vi skal have snakket lidt om her, tænker jeg. Så et borgerråd nedsat i 21 med et tema i sidste sommer omkring cykler og cyklisters adfærd. Det var noget, vi drøftede i borgerrådet, og nogle af de input, vi fik fra borgerne på daværende tidspunkt, var to ting. De ville gerne se noget mere politi på cykelstierne, noget mere politi ude i trafikken, og det lyttede vi til, så vi har faktisk sat ressourcer og cykler og cykeltøj, og jeg skal komme efter jer af til at sende nogle betjente på cykelstierne, dels for at håndhæve reglerne, men også for ligesom at være synlig i trafikken. Den anden ting, vi fik med fra borgerne, som de havde et ønske om, det var, at vi kommunikerede omkring færdselsreglerne. Fordi hvad gælder egentlig på cykelstierne? Hvad må man? Hvad må man ikke? Må man ikke køre med mobiltelefon, når man cykler? Må man ikke tale i mobiltelefon, når man cykler? Nej, det må man faktisk ikke. Så der er også brug for noget generelt oplysning omkring, hvad man må og hvad man ikke må. Så det har vi også sat os for, sammen med rigtig gode interessenter, og lave kampagne på det her område. Så to initiativer, der allerede er kommet ud af at tale med vores gode borgere. Og det håber I kunne se her i den kommende tid. I dag fokuserer vi så på Frederiksberg. Og jeg håber meget, at vi kan blive klogere på, hvad det er, der rører sig lige netop her på Frederiksberg. Nu ved jeg selv lidt om det, men jeg vil rigtig gerne også have noget, eller vi vil rigtig gerne blive klogere på generelt, hvad der rører sig, hvordan kan vi løse den her opgave på Frederiksberg bedre. Du sidder som politidirektør på København og Frederiksberg, hele Amager. Og hvad er egentlig jeres fokuspunkter, altså rent trafikalt? Altså hvad har du i støbeskeen, for der sidder du trods alt og skal være med til at, ja, at ligesom bestemme, hvad er jeres fokuspunkt de næste par år? Jamen, hvor skal man kigge? Hvor skal vi hen? Jeg gerne vil sige indledningsvis, det er, at vi har brug for at tale med borgerne om, hvad der rører sig her, hvad de ser af problemer i forhold til cykelsikkerhed, cykeladfærd, cykelkultur. Vi har tidligere haft rigtig gode erfaringer med at nedsætte et borgerråd og spørge borgernes råd om, hvordan gør vi det her bedre? Hvordan gør politiet det bedre? Hvordan gør vi det bedre i fællesskab? Og noget af det, vi har hørt fra borgerne, det er et, de vil gerne have mere politi på cykelstierne, og to, de vil rigtig gerne oplyses om, hvordan de selv kan gøre det bedre. Altså oplysninger om reglerne på cykelstierne. Hvad må man, og hvad må man ikke? Hvordan gør vi det? Og det har vi jo taget til os i politiet, og det er jo så mig, der sidder og i sidste ende skal bestemme, om der skal tildeles ressourcer til det her eller ej. Og det vi har truffet beslutning om, eller det jeg har truffet beslutning om, det er, at vi sender nogle flere betjente på cykelstierne, på cykler, i cykeluniformer, ud og være synlige på cykelstierne, ud på den ene side at give bøder, hvis ikke man overholder reglerne, men på den anden side også at tage en dialog med borgerne derude og give dem nogle gode råd til, hvordan de kan gøre det bedre derude på cykelstierne. Så vi har altså fået nogle rigtig gode bud fra borgerne, og det er også derfor, vi rigtig gerne vil i dialog med de frederiksbergske borgere, om hvordan kan vi gøre det bedre her, lige lokalt på Frederiksberg. Jeg ved, man her på Frederiksberg har talt noget om at indrette byrummet, ja, mere sikkert. Ja. Har I også ligesom det i ja, vi har jo, vi har jo også vores færdselsafdeling i løbende dialog med kommunen og det, vi kalder vejsagers behandling. Hvordan indretter vi cykelstierne, hvordan indretter vi krydsene, så de er så sikre som muligt for alle trafikarterne, det vil sige både fodgængere, cyklister og bilister. Så det har vi jo løbende dialog med de tekniske forvaltninger omkring, men det er jo sidst ende kommunen, der træffer nogle af de her også mange gange omkostningstunge beslutninger. Men ja, det har vi løbende drøftelser med kommunen om. Der bliver debatteret lidt om at sænke hastigheden. En gang til.
Der bliver debatteret lidt omkring, jeg ved, Københavnskolen blandt andet, med at sænke hastigheden. Hvad er jeres erfaringer med at sænke hastigheden? Altså, du tænker på bilister? Ja, det er jo bilister, ja. Ja, men det kan faktisk også være cyklister nu om dagen. Der cykler de jo også rigtig, rigtig stærkt. Ja, de kører virkelig stærkt, nogle af dem, ja. Jamen altså, igen, der kører nogle forsøg omkring nedsættelse af hastighed. Der er nogle forsøgsordninger i de fire store kommuner her i Danmark, og Københavns Kommune er jo et af de forsøgsområder der. Og det indgår vi jo i, det samarbejde om at sætte hastigheden ned, og det er vi jo rigtig interesseret i at se, hvad betyder det for trafiksikkerheden i byen. Så vi kan godt se, at hastighed betyder noget i forhold til trafiksikkerhed. Nu snakker vi bilister. I aften er det temaet så cyklister. Og det, jeg har stået til tals for, det er, at jeg synes, det er vigtigt, at cyklisterne også kigger lidt indad i forhold til egen cykeladfærd. Altså, det er ikke kun et spørgsmål om at gøre opmærksom på, at bilisterne kører for stærkt eller så videre, men det er faktisk også, hvad kan jeg selv gøre som cyklist? Ja, for nu har vi jo fået elcykler, og nogle af dem kører jo 30, helt op til 40 km i timen. Hvad er reglerne egentlig med det? Jamen altså, der er jo regler om, at man skal køre forsvarligt på cykelstierne. Og det, jeg har noteret mig, det er, også jeg er selv cyklist, og i øvrigt som bilist, så kan det være rigtig svært at tage bestik af situationen. Når der kommer en cykel, er det så en almindelig cykel, eller er det faktisk en elcykel, eller er det de her helt nye, rigtig hurtigt kørende cykler? Så det er noget, vi skal have en drøftelse med borgerne, og i øvrigt også med kommunen om, hvordan kan vi gøre det her, når der begynder at komme forskellige trafikarter på cykelstierne. Og i øvrigt er det jo ikke kun cykler, der kører på cykelstierne. Vi har også løbehjul. Så der er rigtig meget at tale om, hvis vi skal blive bedre. Ladcykler og andre sjove ting. Ja. Verden har tre helt store problemer. Den ene udfordring, det er den fedmeepidemi, der skylder ind over den vestlige verden. Det andet, det er trængselsproblematik i mange af vores storbyer. Og det sidste, det er klimakrisen. Og kan I gætte hvad? Der er en løsning på alle tre problemer, det hedder cykel. Hvis vi alle sammen cykler noget mere, så giver det motion, det hjælper på trængselsproblematikken, og det belaster ikke CO2-regnskabet. Så der er rigtig, rigtig mange gode argumenter for at cykle. Desværre er der jo også et dårligt argument. To dårlige argumenter. Det kan godt være farligt. Jeg tror, vi alle sammen kender nogen, der er kommet til skade, måske en, der er blevet dræbt som cyklister i trafikken. Så det er jo noget, vi skal tage på. Hvis vi kigger på 2021, der havde vi på Frederiksberg et antal registrerede til skadekomne trafik. Det er vigtigt, at vi har mærket ordet registreret på 38. Men 2/3 af dem var cyklister. Og det tal, det er sådan set ret stabilt, at det er cirka 2/3 af dem, der kommer til skade, det er cyklister. Men det snyder lidt, fordi det er kun dem, som bliver registreret, vi tæller med. Der er et kæmpestort mørketal, som det hedder. Altså alle dem, hvor der ikke bliver optaget politirapport, som måske kommer på skadestuen. Også alle dem, der ikke kommer på skadestuen, hvor man slipper med forskrækkelsen, men hvor det lige så godt kunne have været gået galt. Så når vi skal gå ind og kigge på, hvor kan vi gøre noget for at forbedre trafiksikkerheden på Frederiksberg, er der et særligt kryds, der er farligt osv., så er vores datamateriale i virkeligheden ikke godt nok, fordi alle de ulykker, som ikke bliver sådan rigtig alvorlige ulykker, men som kunne være gået galt, dem får vi ikke ind. Og det er noget af det, vi arbejder på, i hvert fald at få tal fra skadestuerne, men noget, vi måske også kunne blive bedre til, det var vores borgerundersøgelse, simpelthen spørge folk ind til, er du kommet eller blevet kørt ned i trafik, hvor skete det, sådan så vi kan få et bedre talmateriale. En anden ting, som vi jo kan gøre, det er, at vi kan udbygge vores cykelstinet. Det er jo ikke en mirakelkur, fordi cykelstier skaber også utrygge situationer. Passagerer, der åbner bildøren, eksempelvis cyklister, der kører ind i andre cyklister, fordi cykelstierne ikke er så brede, som vi godt kunne ønske os, at de var. Men vi bryster os af, at vi er nok den, eller vi er den kommune i Danmark, der har flest cykelstier i forhold til det samlede vejnet. Det er det. Og vi er næsten i mål med at have cykelsti på alle vores trafikveje, som det hedder. Vi mangler Platanvej, den er vi fuldt i gang med. Og så Frederiksberg Allé, som vores store smertensbarn, den er fredet. Det er meget svært at finde en løsning, der fungerer. Men ellers så er vi i mål. Næste skridt, det er så vores skoleveje.
og ikke bare vejene lige i skolerne, men også de veje, hvor vi erfaringsmæssigt ved, at der er rigtig mange børn, der cykler. Der skal vi også have cykelstier, og der er vi i gang med Vognsvej mellem Danersvej og Gamle Kongevej. Og næste strækning, det bliver Jensesvej, som jo ligger ud til vores store idrætsanlæg, hvor også rigtig mange børn og unge, der cykler. Så gør vi også noget, som for eksempel, vi har lavet fremrykket busperroner på Gamle Kongevej. Det betyder, at de konflikter, der ellers kan opstå mellem buspassagerer, der skal ind eller ud af bussen, og så cyklisterne, det bliver dæmpet i væsentlig grad. Og så er vi i gang med at lave det, vi kalder tryghedszoner ved skolerne, så der er indkørsel forbudt i en time omkring mødetid om året. Så arbejder vi også på en mobilitetspolitik, som jeg også gerne vil nævne, som arbejder med samspillet mellem transportformerne og så den by, altså det er Frederiksberg, som vi gerne vil have. Og mobilitetspolitikken kommer til at sætte et mål, som skal fremme det, vi kalder aktive og bæredygtige transportformer, og det er jo altså cykling, men det er også en gang, og så selvfølgelig miljørigtig kollektiv transport. Sådan så Frederiksberg også i fremtiden kan være en by, hvor vi alle sammen kan være glade for at være, og så få som overhovedet muligt kommer til skade i trafikken. Du har været med til det her kæmpe arrangement, og ligesom at sige, hvor startede det hen? Hvornår fik du ideen? Jamen, det var sådan set ikke mig, der fik ideen. Vi snakkede med Københavns Kommune, vi har haft et langt samarbejde med dem omkring tryghed og sikkerhed på cykelstierne. Så lavede Københavns Kommune et borgerråd, hvor de havde en masse borgere inde, der gav deres mening til kende. Og så blev vi enige om, at når vi møder borgerne, så er det bare kommunen som regel. Men det kunne være rigtig stærkt, hvis vi kunne møde borgerne som politi og kommune. Og det er så det, vi forsøger i dag som første gang, kan man sige. Ikke? Ja. Ja. Så har du skulle samle en masse tråde. Ja, altså planlægningen er jo stort til så langt, så mange skal jo gå op i en højere enhed med det hele, ikke? Og folk skal føle sig velkommen og trygge ved at være her, og alle skal til ord, det var også en del af det jo. Derfor valgte vi jo også den form med, at folk sidder ved bordene og snakker sammen, så alle kan få mulighed for at sige noget, ikke? Og det ser faktisk ud til at fungere godt. Det fungerer rigtig godt. Vi er jo super glade, der har været 110 tilmeldte, der er 92, der er kommet. Ja. Så det er meget velbesøgt, synes jeg nok, og godt kan sige, er en succes. Så det er vi rigtig glade for. Ja, for jeg sådan, lige før, du har måske haft det på samme måde, tænker. Hvor mange sætter sig ned? Hvordan kommer det til at fungere? Ja, lige præcis. Er det så ikke sådan lidt, yes? Jo. Altså, man har jo altid den der, at vide, om der kommer nogen så, fordi... Ja, også det, 100, ja. Men altså, 110 har været at sige, at de gerne vil komme, ja. Og aktivt tilmelde sig, så ved vi godt, at der er nogle stykker, der enten skal noget andet, eller der dukker et eller andet op, som forhindrer dem. Så det, der kommer 92 alligevel, det synes vi var fantastisk. Altså. Og der er jo massivt tilstedeværelse af Københavns Politi. Jeg tror, Janne Jørgensen nævnte i sin indledning, at der er flere betjente i aften end til dronningens besøg. Der har ikke været så mange betjente. Var de simpelthen på med det samme, eller hvad? Ja, men det var de, og de har mødt tilstrækt op i dag, og det var bare dejligt. Altså, vi har et super godt samarbejde. Der sidder en politimand, kvinde, og en kommunal medarbejder ved hvert bord, som har et godt samarbejde også derude, og kan supplere hinanden med, hvad kan kommunen gøre, hvad kan politiet gøre med de ting, der kommer op i bordene. Så det kan vi kun rose politiet med, så tilstrækt op i dag. Det er dejligt. Cykelforbundet, Rådet for Større Færdsel, ja, og alt. Også dem, ja. Vi har trukket på nogle gode faglige kompetencer i dag også. Ikke? Så, ja. Hvad så, når det hele er overstået? Skal du så, eller hvem samler sammen? Skal du lave en stor rapport til kommunalbestyrelsen? Nej, det kommer vi ikke til at lave. Vi samler op på den måde, vi tager alt inputtet fra borgerne her. Vi når jo ikke at høre det hele i dag, men vi samler det sammen, og så laver vi en opsamling på, hvad der er kommet ind, og så grupperer vi det i nogle temaer, tænker jeg. Så tager vi det med videre som kommunen og politiet, og vi kommer også til at love dem, der er mødt op i dag, at de får en opsamling fra os. Og så arbejder vi jo videre med de ting, der er kommet. Ja, for det skal jo gerne udmønte sig i noget praktisk. Ja, det skal det, og nogle af tingene vil være måske nemt for os at komme i gang med, nogle andre ting er måske sværere, og der er også kommunale budgetter og ting og sager, der skal tages højde for. Så noget mærkeligt noget som penge, ja. Ja, men vi i hvert fald, altså vi glæder os rigtig meget til at høre, hvad der kommer ud af det og få inputtene, og så kigger vi videre på det og arbejder med det, både i vores dagligdag, men også videre i forhold til nogle særlige indsatser. Jeg hedder Jesper, jeg er specialkonsulent i Rådet for Sikker Trafik. Min gamle chef kaldte mig databadedyr, som vi vil se de næste 10 minutter, så er jeg meget glad for Excel-ark og figurer, så det håber jeg også, at I bliver. Der var engang en klog lektor, der i en stor dansk film sagde, at man skal ikke tro, man skal vide. Og der findes utrolig meget tro om trafik i Danmark. Der findes ca. 5,8 millioner trafiksikkerhedseksperter i det her land. Det finder man ud af, når man er til bryllup, og man sætter sig ned og siger, at man arbejder i Rådet for Sikker Trafik. Så har alle danskere en holdning til, hvordan det fungerer ud i trafik, og hvad deres verdensbillede er. Mit job er så at samle de her 5,8 millioner verdensbilleder, og så lave noget statistik ud af det. Så det er det, jeg kommer og præsenterer nu her.
I den her sammenhæng er det også værd at sige, at jeg er meget aktiv cyklist selv. Jeg har cyklet 10 år i Amager Cykelring, og cyklet hver dag på arbejde, men indtil for et halvt år siden, der cyklede jeg hver dag. Nu er jeg flyttet til Nordsjælland, og de der 65 km i januar, det er lige det længste at cykle. Men jeg er altså ret glad for at cykle. Nå, præsentationen kom op. Nå, der er et eller andet gået helt galt med formateringen fra Læsø Park Allé til Frederiksberg Rådhus, men jeg håber, vi kommer igennem det. Håndsoprækning, husk hånden skal helt op. Bliver trafiksikkerheden bedre i Danmark, ja eller nej? Bliver den bedre? Nej. Bliver den dårligere? Ja. Ja. Desværre jer, der har hånd op til sidst, I tager fejl. Det her, det er antallet af trafikdræbte i Danmark fra 1930 til sidste år 2021. Tilbage i 1930 var der 245 dræbte, så peakede vi i 1971 med 1213 dræbte, og sidste år var der 130. Vi er blevet lidt flere danskere, vi er næsten blevet 1 million flere siden 1971. Det gør altså, at vi i 70'erne havde 24 dræbte per 100.000, nu er vi nede på 2. Og i 71, der var over tre dræbte om dagen, nu er der én dræbt i trafikken hver tredje dag. Så alle dem, der går og siger, at det var meget bedre i gamle dage, så skal I lige huske den her, og så skal I lige sige, I fuld af lov. Jeg plejer altid at bruge den til fædre, der lader deres sønner køre rundt på ulovlige knaller, og siger, gud, jeg kørte også på ulovlige knaller i 70'erne, det var der sgu ikke nogen, der døde af. Jo, der var. Når vi så ser på antallet af dræbte per indbygger, så kan vi se, at det daler år for år for år. Vi går digitalt tilbage til 1985 minutter, jeg er taget fra 1990 og frem. Og vi er jo rigtig glade for at sammenligne os i Danmark. Man kan ikke åbne en TV-avis, at vi skal sammenlignes med alle mulige andre lande. Vi har i mange år prøvet at sige, at være det lykkeligste land i verden. Det har vi egentlig ikke været alle de år, vi går og siger. Men vi siger det stadig. Et land, vi er rigtig glade for at sammenlignes med, det er USA. Hvis vi ser på dem, så lå de i 2019 på 11 dræbte per 100.000 indbyggere. Og vi ligger altså lige omkring 2. Og der har vi faktisk ikke ligget med de 11, har vi ikke ligget siden 1992 i Danmark. Og det eneste billede, vi havde på lager fra 1992, det var altså i sort-hvid. Så der er altså sket en lille smule med dansk trafiksikkerhed siden 90'erne, og det har faktisk aldrig været mere sikkert at bevæge sig rundt ude på danske cykelstier eller på danske veje, end det er i dag. Nå, bliver cykelsikkerheden så bedre? Hvem tror, det bliver sikrere at være cyklist? Hvem tror, det bliver mere usikkert at være cyklist? Eller? Ja, det er sådan 50-50. Det bliver faktisk også sådan historisk set meget, meget mere sikkert at sætte sig op på en cykeltaget. Tilbage i 80'erne var der over 100 dræbte på cykel, og nu er vi altså nede omkring de her nogle 20 på landsplan. Og vi ser præcis det samme for de alvorlige skadekomster, altså dem, der bliver registreret af politiet, ikke dem med mørketallet, som lige er blevet nævnt. Mørketallet er nemlig dem, vi ser hernede. Der kan vi kun gå tilbage til 2009. Sundhedsfolk har det med at opdatere deres system, og der er politiet så gode. Deres system det er etableret i 1985 og ikke opdateret siden, så det gør, at man kan gå rigtig langt tilbage. Men i Sundhedsdatastyrelsen, der er man glad for at opdatere system, og så der kan vi ikke gå så langt tilbage. Men der kan vi se, altså dem, der møder op på skadestuen, der bliver altså en lille smule flere. Og det er faktisk det samme, vi ser hernede. Og det skal vi måske i virkeligheden... Ja, der er igen formateringen. Vi har halveret antallet af dræbte på 20 år. Vi har reduceret med 30% alvorligt til skadekomne de sidste 20 år. Igen, det bliver altså mere sikkert. En del af forklaringen skal vi nok finde ud af, hvor meget vi cykler. Det er jo en ret god indikator for, hvor mange ulykker der sker. Jo mere vi cykler, jo flere ulykker må der statistisk set også ske. Hvis vi laver sådan en indeksberegning, som Vejdirektoratet laver, så siden år 2000, så svinger det lidt op og ned. Men lige præcis det år, hvor vi kan se det steg på skadestuerne, det er sådan set det laveste år, vi nogensinde har haft med færrest, der nogensinde cykler. Og så er det steget lidt siden, så det giver nok meget god mening. Så det er faktisk ikke blevet farligere per kørt kilometer og cykler, end det er de senere år. Der er så en ret stor skævvidning i det her land i forhold til hvem der cykler. For på landsplan, der falder cyklismen en lille bitte smule, men det gør det bestemt ikke på Frederiksberg og i København. Hvis man tager til Hobro, så er de blevet rigtig glade der efter finanskrisen, fordi der opfandt bilproducenterne mikrobiler, og det gjorde alle husstande, de fik bil nummer 2. Sådan fungerer det ikke i København. Det her, det er godt nok, jeg kunne ikke finde Frederiksberg, så det blev lige Københavns Kommunes cykelregnskab, der viste, at de sidste 10 år, der er cykeltrafikken steget med 20% inden for Københavns Kommunes grænse, og samtidig er biltrafikken faldet med 2%. Der kan altså ikke presses flere biler ind på H.C. Andersens Boulevard eller Nørre Voldgade eller Frederiksberg Allé mellem kl. 7 og kl. 9 om morgenen, så vi bliver altså nødt til at tage cyklen. Og det gør vi altså i høj grad meget mere i København. Vi kan se, i Storkøbenhavn cykler vi igennem 2,6 km per person per dag.
Og hvis vi tager til de små byer, nu er jeg selv lige flyttet til Liseleje, som må være en af de helt små byer, der cykler vi altså bestemt ikke lige så meget. Men der er cykelforholdene godt nok også noget andet, skulle jeg helst sige. Nå, er københavnerne så bedre eller værre end den gennemsnitlige danske cyklist? Hvor mange tror du, de københavnske cyklister er bedre end dansk gennemsnit? Det var ikke mange. Hvor mange tror de er værre? Se, så skal vi til at snakke sikkerhed og tryghed, fordi hvis vi tager det første, så kan vi sige, at i Københavns politikreds, der er 23% af alle, der bliver dræbt eller kommer alvorligt til skade på en cykeltræde, de befinder sig altså i Københavns politikreds, når det sker. Men der bor kun 14% af befolkningen. Det ser jo ikke så godt ud i forhold til, at de skulle være bedre. Men jeg har også lige sagt, at de cykler meget mere end alle de andre. Nå, nu er vi jo så på Frederiksberg, der kan vi så sige, at hvis vi dykker ned på kommuneniveau, så er det 14% af skaderne på cykel i politikredsen, der er på Frederiksberg, og der bor 13% af befolkningen. Så det er meget gennemsnitligt. Men hvis vi ser på risikoen per kørt kilometer, så er københavnerne faktisk bedre cyklister. Så de få, der havde hånden op, de havde ret. Vi cykler faktisk mere sikkert per kørt kilometer i København, end vi gør i nogen anden politikreds i det her land. Så når jeres slægtninge fra Jylland kommer over og siger, at de kører som død af helvede på cykelstierne i København, så er det den her, I skal huske at sige, det er ikke rigtigt. I faktisk værre det, når du kommer fra. Nå, og det kunne for eksempel være, nu siger jeg selv, at jeg er aktiv cyklist, men altså, vi går meget op i sikkerhed. Det er ikke så mange, der, hvis man bor i lidt mere tyndt befolket område, der er valgt at indkøbe et stykke Biomega-cykel til 25.000, og der er slet ikke nogen, der køber en høvdingcykelhjelm til 2200, lige så snart man kommer ud fra København. Da vi startede med at tænde cykelhjelmen i Rådet for Sikker Trafik, det gjorde vi tilbage i 2004, der var sjovt nok ikke nogen, der havde høvdinghjelm, men da vi et par år havde set dem i København, tænkte vi, at vi må hellere begynde at tælle dem i hele landet. Så tog vi til Aarhus, Danmarks næststørste by, og talte 0. Så det er altså kun i København, at vi er, nogle jyder vil sige, at vi er for dumme til at give 2300 for en cykelhjelm, men altså, jeg synes jo, det er det vigtigste, vi kan passe på, det er vores hoved. Så, og det er vi altså rigtig mange københavnere, der gør, og derfor er vi måske mere sikre. Nå, hvordan kan vi så blive endnu bedre? Nu siger jeg lige, at vi er så gode, men vi kan jo godt blive bedre. Jeg tror, at de fleste af jer sidder med et billede om i hovedet, at nogle af de ting, vi kunne gøre bedre, hvis vi havde tid til det, så ville vi lave håndsoprækning på alle de punkter. Det har vi så ikke helt tid til. Når man opgør trafikulykker, uanset om man spørger Vejdirektoratet, dem der arbejder med dødsulykkestatistik, Havarikommissionen for Vejtrafikulykker, Transport, DTU, Aalborg Universitet eller andre, så vil alle sige, at over 90% af ulykkerne skyldes menneskelig adfærd. Det er altså ikke fordi, at de fleste ligger og kører rundt på en cykel, hvor bremserne ikke virker, eller de får en europapæl i hovedet, mens de kører ned ad Nørrebrogade. Nej, det skyldes altså dem, der sidder oppe på cykelsadlen, eller sidder inde i byen, de tager en forkert beslutning, fejlbedømmer en situation, eller gør et eller andet uhensigtsmæssigt. Og når det kommer til de ulykker, hvor der er cykler involveret, så handler det altså om, for 40% vedkommende, at folk ikke orienterer sig over det. Det skal siges, det er ikke cyklisterne, vi snakker om her. Det er i de ulykker, hvor en cyklist bliver dræbt. Så det kan sagtens være bilisten, der ikke orienterer sig, men det kan også sagtens være cyklisten. Så er der uopmærksomhed i 27% af ulykkerne. Noget med en forkert manøvre i 17% og hastighed i 17%. Det er altså ikke, fordi cyklisterne ligger og kører rundt og kører vildt stærkt. Det er altså cyklister, der bliver kørt ned af tungere trafikanter, der kører for stærkt. Og så det her med chancebetonet kørsel, det vil sige eksempelvis at køre over for rødt. Det kunne være en af tingene, hvor cyklisterne kan give en lille smule indad i forhold til dem, der sidder i bilerne. Og så det her med at være påvirket. Det er altså der, de årsager til, at flest cyklister kommer til skade. Og så er der noget, der gør, at de ikke kommer til galt afsted på cykel, men noget, der rent faktisk kan redde deres hoved, og det er det her med cykelhjelmen. Vi er næsten, tør jeg godt sige, verdensmester i at bruge cykelhjelm i Danmark. Igen, når vi skal sammenlignes med alle mulige andre. I Sverige har man et lovkrav om, at hvis man er under 15, så skal man køre med cykelhjelm. Og i Danmark er der flere under 15, der kører med cykelhjelm, og vi har sådan set ikke lavet andet, end at lave nogle kampagner, der fortæller dem, at det kunne være en rigtig, rigtig god idé at tage en cykelhjelm på hovedet. Og det vi kom langt af, i 2004 var der 6% af den voksne del af befolkningen, der kørte med cykelhjelm, og sidste år der nåede vi lidt en milepæl, for nu vil vi lige præcis være ramme 50%, så man er faktisk snart en minoritet i Danmark, hvis man kører uden cykelhjelm. Det er ret godt gået. Alligevel så er det altså en tredjedel af de cyklister, der mister livet, som kunne have overlevet, hvis de havde haft en hjelm på. Det er selvfølgelig ikke dem, der er så uheldige at ligge ned under 35 tons højdesvingende lastbil, der hjælper en skumgummihjelm ikke særlig meget, eller ikke skumgummi, hvad hedder det, flamingohjelm ikke særlig meget, men i rigtig mange andre hensigter, der har en cykelhjelm, altså en rigtig, rigtig god effekt. Og 40 personer vil faktisk have overlevet, hvis de havde haft cykelhjelm.
Nå, men hvad så med adfærden derude? Når vi spørger danske cyklister, der var en enkelt før mig, der var lidt inde på det, så 91% af cyklisterne, de bliver irriteret over andre cyklister, og ikke bilisterne. Og de bliver irriteret over klassiske ting, som at der bliver kørt uden lys, at man læser på mobilen, man svinger ud foran med hjælptegn osv. Så når vi ind til kernen i dansk trafiksikkerhed, det er, at vi er rigtig gode til at pege fingre, og så glemmer vi det helt klassiske med, når man peger med en, så er der tre, der peger en af. Fordi at, det er sådan, at 63% af dem, der indimellem svinger ud foran andre, de synes, det er irriterende, når andre gør det. 61% af dem, som indimellem kører uden lys, de bliver irriteret, når andre kører uden lys. Igen, der er lavet en meget, meget stor undersøgelse, der viser mere end 8 ud af 10 danskere synes, de er bedre bilister end gennemsnittet. Man skal ikke være noget stort matematisk geni for at regne ud, at det kan ikke lade sig gøre. Og det er lidt det samme på cykelstierne. Vi synes altid, vi er meget bedre end alle de andre. Dem, der godt kan lide at tage det stille og roligt og har god tid, de er irriteret over dem, der er travlt. Dem, der er travlt, de er irriteret over dem med ladcyklen, der fylder. Dem på ladcyklen, de er irriteret over noget helt travlt. Og det skulle vi måske holde op med. Når vi spørger danske cyklister, vi laver hver år en rigtig stor undersøgelse, hvor vi interviewer dem og spørger deres adfærd i trafikken. Og hvad vil de så selv sige, når de cykler? Hvad vil for nogle ord beskrive dem bedst, når de cykler afsted i morgentrafikken? Jamen, der siger klart flest af dem, at de synes, de er opmærksomme. Det er måske ikke det billede, jeg har med min faglighed, og det er måske heller ikke det billede, som alle politifolkene har med deres faglighed, fordi jeg tror, de får skrevet relativt mange bøder for folk, der kigger ned i deres mobiltelefon. Noget med at være ansvarlig, hensynsfuld, rolig, hurtig, tålmodig. Og så kommer alle de der lidt mere negative omkring at være hensynsløs og uopmærksom, de kommer meget, meget langt ude på den her liste. Men hvad laver de så, når de kører rundt derude? Jamen, 24% af dem, de bruger ofte, meget ofte, eller hver gang deres mobiltelefon, når de kører rundt derude. Der er en ret stor skævvridning i forhold til alder. De 18-35 er rigtig gode til det. Dem over 66 bruger den ikke så tit. Det kan handle om, at man når 40, som jeg er, og har fået læsebriller, og det min læge kalder gammelmandssyn, så gør det det relativt svært at kigge i sin mobiltelefon, når man kører på cykel. Det handler måske i virkeligheden også om, hvad vi er vokset op med. De unge mennesker, der får kørekort i dag, deres første mobiltelefon var en iPhone. De ved ikke, hvordan et 56K-modem lyder. Nu spurgte jeg på politiskolen i sidste uge, der var jeg den eneste, der vidste, hvad et 56K-modem var. Hvor mange af jer ved det? Det er lidt noget andet. Ja. Det er det der gode gamle, der sagde, når man gik på internettet. Der er nogle generationsforskelle der. Der er de unge altså lidt overrepræsenteret. Og så synes jeg, det er værd at bemærke, at vi i hovedstadsområdet også er dårligere. Vi bruger altså vores mobil oftere, end hvis man fx tager til Nordjylland. Noget med at orientere sig. Det fylder rigtig meget ulykkerne med, og man ser så ordentligt for, og det synes klart de fleste heldigvis også, at de gør hver gang. Der er ikke nogen geografiske forskelle. Dem, der synes, de gør det bedst, det er dem over 66, så er det bare lidt ærgerligt, at 50% af dem, der mister livet på en cykelsæde, de er over 65 år gamle. Så de får måske ikke helt orienteret sig lige så godt, som de i virkeligheden selv synes. Jeg ved ikke, om det er jeres opfattelse, men heller ikke selvom man er på Frederiksberg, så er det altså ikke hver anden cyklist, der kører forbi derude, der er over 66 år gamle. Så de er en lille smule risikobetonede, det vil sige, at de kører ikke over for rødt med vilje, men de har svære ved at orientere sig. Det handler nok om, at man ser lidt dårligere, man hører lidt dårligere, og man bliver sådan lidt mere stiv i overkroppen, når man skal se, om der kommer en bil bagfra. Noget af det sidste, det er, har du inden for det sidste år gjort noget af det seneste kørt uden cykellygter? Ja, der er de unge altså også lidt for dårlige til det, og vi er også lidt for dårlige til det, når vi nu er i København. Når vi spørger cyklisterne ind til det i København, så siger de, jamen der er jo Frederiksberg Kommune, de er jo rigtig gode til at sætte lys på, og der er jo cykelstier på alle trafikvejene, hørte vi lige. Så her gør det vel ikke så meget at køre uden lys, som det gør, hvis man nu kører rundt deroppe i provinsen, hvor jeg bor. Men det gør det. Mørkeulykker følger rigtig meget. Vi er ikke det mest farverige folkefærd i verden. Nu sidder I her og ser nogenlunde farverige ud alle sammen, men hvis vi nu tog jeres vinterjakker på alle sammen, så vil jeg nok kigge ud over lidt mere mørk landskab. Og selv på Frederiksberg, på et godt oplyst vej, når vi alle sammen kører rundt i mørke vinterjakker, og det regner lidt lille smule, så er det altså svært for bilisterne at se cyklisterne, hvis de glemmer lyset. Nå, jeg tror, vi springer noget af det sidste over her. Og så vil jeg bare sige, hvis vi skal summere op, hvordan kan vi så blive endnu bedre? Jamen, så skal vi se os for i krydsene. Vi skal være mere opmærksomme, hovedet ud af mobilen, skrue ned for lyden i ørerne. Vi skal tænke over, hvor meget alkohol vi drikker, når vi sætter os op på cykelsæden, og husk at sige det til vores venner. Hvis de er så fulde, de ikke kan gå ind til cyklen, så skal de nok ikke sætte sig op på den og køre hjem. Alle færdselsreglerne gælder altså også for cyklister. Det var faktisk den sidste her. Det handler om rødkørsel.
Der vil jeg sige, at vi skal være glade for, at alle cyklisterne ikke tager den adfærd med, når de sætter sig ud af deres bil, hvor ofte man kører over for rødt, når man sidder på cykeltræet. Så skal vi huske cykellygterne, og så huske hjælpen, den kan redde dit liv. Og så det allersidste, det er, at vi skal huske, at den adfærd, du har, når du sidder på cykelsæden og inde i bilen, for det er sådan, at 70% af os, der cykler, vi kører også bil. Så klart, de fleste af os er jo trafikanter, hvis vi skal lade os kalde det det. Så lad være med skyttegrave og sætte dig op på cykelsæden og sidde og bander svogler alle dem inde i bilerne, de er bare idioter. Og når du 2 dage senere sidder inde i din bil, så sidder du og bander og svogler alle dem op på cykelsæden, for nu er det dem, der er idioter. Måske lige prøve at huske, at vi er alle sammen trafikanter, og vi er alle sammen cyklister, fodgængere. Mange af os er også bilister. Så lige husk det der med, hvad vil du selv blive irriteret af? Det bliver de andre nok også irriteret af. Det, du bliver skræmt over, det bliver de også skræmt over. Så kommer vi faktisk rigtig langt. Og så bliver vi faktisk meget, meget hurtigt det mest trafiksikre land i hele verden. Brian Holm, du er vel udover at være medlem af kommunalbestyrelsen for De Konservative. Kan vi så ikke kalde dig supercyklisten her på Frederiksberg? Jo, jeg tænkte, da jeg kom herind, der er ikke nogen, der ved, hvem cyklen jeg gør, og jeg skal da godt nok love for, at jeg blev klogere. Det var, jeg synes faktisk, det var godt, og det var lærerigt. Det var ganske imponerende. Jeg havde også den idé om, at det blev farligere og farligere at cykle, og folk blev vanvittigere og vanvittigere på cykelstierne. Og jeg tænkte også, som der blev sagt i statistikken, at jeg troede, jeg var lidt klogere end de andre. Der tog jeg nok også fejl. Men jeg havde fornemmelsen af, at køre på cyklestien, det er cykler. Der er jo løbehjul, der er alle cykler. Jeg tænkte, at det er ligesom at køre masser af spurt af Tour de France, og kører sig klokken kvart over 8 mandag morgen. Det er da grimt. Altså, der vil jeg hellere køre Paris-Roubaix uden hjelm, ikke? Ja. Altså. Men fakta var jo faktisk, som vi lærte, at det aldrig har været mere sikkert at cykle, end det er i dag. Hvordan vi har også fået ufattelig mange cykelstier, har vi ikke det? Altså, det er mit indtryk. Jo, men altså, der kan jeg jo næsten også få fornemmelsen af, at det er lidt mere med bildøre, og de klumper lidt, eller flaskehals nogle gange, så sikkerheden, jeg er godt klar over, det er lavet for børnenes skyld jo. Men der er gode cykelstier på Frederiksberg, det er klart, men der opstår også noget flaskehals, specielt omkring morgentrafikken, Gamle Kongevej, og det er måske også lidt de negative ting, man fokuserer på nogle gange. Altså, nu har jeg jo bare fornøjelsen af at blive overhalet af dig et par gange på cykelstien. I spandex og det hele. Ja, for normalt kører civil, kører jeg altid på en herrecykler, der kører fandme langsomt. Ja, men det gør du så ikke, når du overhaver. Også ude på Strandvejen, men hvad er dit indtryk altså her på Frederiksberg, når du cykler rundt civil eller med udstyret? At, hvor er det slemmest hen? Altså, jeg kører ind og godt på vej, og den er jo bare slem om morgenen, kan man sige. Men... Altså, jeg vil sige, at det er morgentrafikken, synes jeg, det er voldsomt. Ja. Og jeg synes faktisk ikke, men det var stadig 9 ud af 10 klager over de andre cyklister. Og det kan også være, at du har klaget over mig, så man synes, at man er lidt klogere end de andre, gør man ikke. Og med morgentrafikken, det er voldsomt, synes jeg. Der skal man altså holde fast i rattet, når man sidder på cyklen, ikke? Fordi man fornemmer, at der er kvinder med kurporter på vej, der kommer for sent på arbejde og så videre. Og de her nye hullercykler, det er jo noget, fanden har opfundet. Og det kan jeg sige, at jeg selv har haft en, da børnene var små, ikke? Ja. Men de fylder altså lidt, ikke? Og det hele bliver lidt besværligt. Men altså, det gode ved i dag, det var for at vide, at det aldrig nogensinde har været mere sikkert at køre på cykel. Dårlige dag, det var så at høre, at der er færre og færre børn, der cykler. Det kom bag på mig. Ja, det undrer. Jeg har set en statistik, der viser, at vi cykler mindre sådan på landsplan, men at børnene, det er faktisk rigtigt, ja. Og det er jo, der blev ikke rigtig sat ord på, hvad der er sagt lidt mellem linjerne, noget med curlingbørn, der bliver kørt til alt i dag. Du har bus og metro. Men jeg kan jo heller ikke fritage mig fra nogle gange. Ej, jeg har også kørt mine børn i bil på Frederiksberg, hvor jeg egentlig godt synes, de skulle have cyklet. Det må jeg også sige. Så blev altså klogere i dag, og nogle gange er det også lidt godt at se. Vi hørte lidt med hensyn til, at det er sikkert her i København på Frederiksberg kontra... Jeg tror, han ville nævne det Lise Leje eller sådan noget. Jeg ved, du har erfaring, og det er så på den store cykel med at køre i Nordsjælland, kunne jeg forestille mig, altså nord for København. Hvordan er det at cykle så? Altså, nu siger han, at det faktisk er farligere, når du cykler nord for Farum end midt på Frederiksberg. Ja, der er flere ting i det. Når vi cykler, kan jeg simpelthen se, hvis jeg cykler, jeg er jo stadigvæk, skal vi sige, motionist, og kan godt lide at cykle. Men jeg ved, det er farligt at køre om morgenen, hvis jeg tager ud og træner, og omkring kl. 15.
15.30 til kl. 17. Der er folk mere aggressive, specielt om eftermiddagen. Så hvis man kører sent, så ved jeg, der er nogle strandvejen og så videre, der skal man prøve at køre udenom, for der er folk mere stresset. Så alle de her ting fornemmer man. Jeg fornemmer også at give med god grund, at der er mange bilister, der bliver væsentligt mere aggressive de sidste 10 år, end der har været før i tiden. Altså, der simpelthen kan køre cyklister ned med vilje, oplever vi. Og jeg føler mig utryg. Det gør jeg sådan set ikke. Men den sidder i baghovedet hele tiden. Ja, man skal være forsigtig. Man skal være forsigtig og holde inde, og man har det her fornemmelse af, når der kommer en bil bagfra. Okay, nu er det også svært med elbiler nogle gange. Ja. Men så hvis der kommer en lastbog, så har man denne fornemmelse, når der er noget, der begynder at brumme der, så skal man nok lige komme ind på den anden side af den hvide stribe, så man ikke ligger flagret rundt midt på vejen. Men det var i hvert fald godt at få at vide, at der aldrig har været sikker nogensinde at cykle. Jeg tror, var det 1200, der blev dræbt i trafikken i 71, og nu er vi nede på 130, til trods for, at der er mange flere, der cykler. Og vi vidste det jo egentlig godt, fordi der var ikke nær så mange cykelstier, der var cykelhjelme og alt sådan noget. Det var en by i Rusland, ikke? Ja. Men Brian, tak fordi du lige kom og snakkede med os her. Det var for fornøjelse. Tak. Michael Windfeldt, nu har du været rundt ved så at sige samtlige borde. Mm. Hvad har du hørt? Jeg har hørt rigtig, rigtig mange forskellige ting, vil jeg sige. Men noget af det, der fylder, det er jo det her med, at der er kommet mange flere trafikarter på cykelstierne end bare cyklister. Ja. Det er jo elcykler, det er voltbud, det er løbehjul, det er Christiania-cykler, det er alt muligt andet. Og i forhold til dem, for eksempel elcykler, som jeg synes er en glimrende idé, fordi det gør jo, at der er nogen, der ellers ikke kan cykle der, så langt i hvert fald, der har fået kræfterne til det. Men det der er udfordringen for andre cykler, som sådan set også for billigste, det er jo det der med, at de kommer med en voldsom fart. Ja. Og på en eller anden måde, det er meget sjovt, vi har jo sådan inkorporeret vores hoved, vi ved cirka, hvor hurtigt en cykel kører. Ja. Men det gør vi bare ikke nu, hvor elcyklerne er altså kommet til. Så har jeg hørt mange konkrete. Den vej skal I kigge på, den vej skal I kigge på, det kryds skal I kigge på, og det er jo noget, vi flittigt noterer ned. Fordi det er jo, altså, på den måde her får vi jo mange øjne på. Hvordan man indretter byrummet. Hvordan man indretter byrummet. Ja. Eksempel op ved Solbjerg Plads, Bent Frederiksbjerg Plads, Frederiksberg Centeret, hvor vi godt kan gøre noget for at få endnu mere trafiksikkerhed, hvor folk ikke registrerer, at der er en cykelsti i så høj grad, som de måske burde. Det er en lille smule usikkert, det kan jeg godt forstå. Ja, ja. Så, og så alt muligt andet med, at vi også skal huske, at vi alle sammen skal opføre os ordentligt og tænke på andre end os selv, når vi cykler. Det der med at bare have sådan snuden i sporet og cykle frem fra bare også lige at holde øje med omgivelserne, det duer jo ikke. Så der er for rigtig mange gode inputs med. Den tredje ånd er sådan teknisk set en forening, men ud over det, så er vi et fællesskab, som driver en genbrugsbutik for at klare foreningens drift, og for at give hinanden og andre netværk. Og vores formål er at hjælpe unge kvinder med angst og depression. Så godt som vi nu kan. Og når jeg siger hjælpe, så tænker jeg, nej, det er faktisk ikke helt det, jeg mener, fordi man hjælper sig selv her. Men vi giver hinanden plads og frihed og kærlighed og ærlighed
til at være dem, vi er. Vi går ikke op i, hvad andre mennesker har ment, at man fejler af depression og angst eller whatever. Vi har et fællesskab, hvor vi alle er lige, og vi har lov til at være her på lige vilkår. Ja. Tak, vi ses. Yes. Vi ses. Går du nu? Jeg går nu. Kan du ikke prøve tanken? Hvad? Kan du ikke prøve tanken på det gas? Det er gas. Det er jeg ikke, hvordan hun gør. Jeg ved du, hvordan I lader. Butikken åbnede for næsten præcis 4 år siden, den 6. februar er det 4 år siden, vi åbnede. Så har vi været, ja, vi har jo næsten været lukket et år på grund af coronaen, men så vi har været aktive i lidt over 3 år, men har altså været eksisteret i 4, lige så længe som foreningen. Jeg fik ideen til at starte den tredje hånd, fordi jeg havde undervist nogle unge mennesker, der var beskrevet som unge mennesker med diagnoser. Og jeg synes, det var så ringe redskaber, man gav de her mennesker. Og jeg synes, at der er en klasseforskel på systemet og så de unge mennesker, der bliver diagnostiseret. Og det er dybt problematisk, og det er forfærdeligt at se på, når man først får øje på, hvor slemt det er. Og jeg tænkte, at det måtte kunne gøres på en meget, meget bedre måde. Man måtte kunne blive stærkere som den, man var, så man kunne håndtere systemet. Og det var egentlig det, der startede hele ideen med det her. Genbrugsbutiksideen kom egentlig meget sent, men det blev så den måde, at driften kunne klares på. Så er genbrugsbutikken så blevet en næsten hjertet af foreningen, fordi det er her, vi har. Det er her, vi også altså altid har et fællesskab, og det er her, folk kommer ind for at møde os, og det er det her alt starts kommunikation. Næsten starter. Og det er sådan, når man kommer, vi betragter det sådan, at når man kommer ind i butikken, så er man også en del af fællesskabet. Og det kan godt være, at man ikke selv er klar over, at vi opfatter det sådan. Men det gør vi. Så det, og det betyder, at vi er i princippet, vi er lige gode, vi er her ikke for at servicere. Vi er her i fællesskab for at skabe drift til den her forening. Det vil sige, det er kunderne også, det er de mennesker, der kommer med donationer også, og så er det de frivillige, så det er sådan en og køberne, ikke? Så det er sådan en cirkel af, hvor der er mange om at give. Vi bruger ikke ord som udsatte kvinder eller sårbare mennesker eller sådan. Vi opfatter mennesker som mennesker. Punktum. Uden at sætte sådan en fælles betegnelse på. Det gør, at det hele bliver så, vi skal hjælpe dem eller en bestemt gruppe er meget svag, og det er faktisk ikke tilfældet. Det er et spørgsmål om, hvis man taler om angst og depression, så er det et spørgsmål om kemi i hjernen, og det er et spørgsmål om at finde ud af, hvordan kommer den enkelte bedst ud af det, eller bare videre. Og jeg synes, det er for mig nærmest lidt sådan et punkt, der næsten bliver et samfundsproblem, når man har de der labels, som er ment på en sådan omsorgsfuld måde, at man kalder folk sårbare eller udsatte.
det er en måde at lave et hierarki. Det er en måde at, at sætte folk, som er fuldstændig godt kørende på alle mulige måder, bare har en depression eller angst, et sted, hvor man ikke skal være. Og respekten for det enkelte menneske forsvinder. Og det... jeg vil næsten sige, at netop det, måske ikke lige beskrivelserne af, eller ordene, men det forhold, som systemet har, specielt det psykiatriske system, har til folk, der kommer og beder om hjælp, at det er meget, meget hurtigt, meget nedladende og ydmygende at være en del af den proces. Og det er meget sjældent, at det ikke er sådan, at et ungt menneske kommer ind for at få noget hjælp, og i den proces føler dette menneske sig ikke hørt, ikke forstået, ikke respekteret og decideret ydmyget. Og det er jo paradoksalt, og det er jo fuldstændig vanvittigt, at man netop i vores psykiatriske system, som vi har skrevet om i 10 år, er så dårligt, at det stadigvæk er sådan. Og det er den kontrast, jeg godt kunne tænke mig, at vi var, altså kontrasten til det. At vi gør nøjagtigt det modsatte, at vi gør ikke det. Vi bestræber os på at være et eksemplarisk fællesskab. Vi hjælper, eller man kan sige støtter, eller er sammen med specielt unge kvinder med angst og depression, ved at være det fællesskab, vi er, og det netværk, vi er. Så stiller vi stiller os selv og hinanden, stiller os til rådighed for hinanden. Og så har vi et netværk udenfor, der kan hjælpe, hvis der er sådan specielle ting, man gerne vil, eller hvis man gerne vil... finde ud af, hvordan restaurerer man gamle malerier, så kender vi en, der har siddet på kunsthistorisk og alt sådan noget, som kan det. Og så kan man tale med vedkommende, eller komme med og kigge og sådan noget, og måske få en forbindelse der. Vi gør det også helt konkret, hvis folk står i en rigtig, rigtig dårlig situation. Så prøver vi at finde ud af, om der er noget, vi kan konkret give, der kan afhjælpe og afstresse et menneske, så har vi rigtig mange forskellige sammenkomster oppe i rummet, hvor vi bare er sammen, og alle kan huske, hvorfor vi er der, og humøret er rigtig højt. Og det hjælper også. Så har vi nogle forskellige ting. Der er nogen, der har lavet en strikkeklub, der er nogen, der har lavet sådan noget redesign eller upcycling, hvor man kan komme og være på. Der er nogen, der laver mad deroppe. Og vi får forhåbentlig også snart gang i en decideret skole deroppe. Altså hvis man kunne forestille sig, at man havde brug for os, eller gerne ville være sammen med os, vil jeg sige, være sammen med os, så kan man komme ned i butikken, man kan ringe på det telefonnummer, der står alle vegne. Man kan komme ned i butikken, og hvis man ikke lige har lyst til at kontakte os lige først, så kan man jo bare lumre lidt rundt og lade, som om man ikke er der. Eller man kan decideret spørge, om man må se rummet for eksempel, hvis...
hvis det er en start. Man kan også bare sige, hej, jeg har det ikke så godt. Hvem kan jeg lige tale med nu? Og så kan man som sagt ringe. Altid ringe. Kunne du lige kontrollere? Ja, den der bruger-ID, du har brugt først. Det skal du have. Det er kun en. Nej, du skal ikke. Har du masser? Du skal bruge en eller anden ID. Du har da kun en. Det finder hun. Hvad siger du af det? Er det din hjem-ID og se dit bruger-ID? Har du telefon? Det kan nok ikke have, ikke? Ja, nej. Så prøv det. Ja. Har du virkelig brug, kan du logge på min? Er du der? Hey! Hallo. Vi vil gerne donere en masse porcelæn. Ja. Til siden der. Ja. Tak skal du have. Vores donationer får vi fra lokalsamfundet, fra borgere i nærområdet, men også længere fra. Der er nogen, der kører hertil, fordi de gerne vil give tingene til os, og det er jo enormt smukt. Og vi får uanede mængder. Altså, vi får vanvittigt meget, og det er skønt. Det er virkelig skønt. Det er også et stort arbejde. Og vi får... Altså nogle gange, så kan man næsten besvime, når man ser, åbner en kasse og ser, hvad der ligger til os af virkelig værdifulde ting. Altså dyre litografier og smykker, og det er enormt dejligt. Altså vi bliver virkelig bakket op. Vi er meget, meget forkælet. Vores overskud, altså faktisk hele vores drift bliver klaret af butikken. Og man kan ikke tale om, at der er et egentligt overskud, for vi bruger det også. Vi bruger det, vi tjener i butikken på drift. Men vores lokaler ovenpå, det vi kalder rummet, det er det, vi deler med andre. Og det er det rum, vi tilbyder andre. Det er det rum, vi kan arbejde i. Det er det rum, vi har fællesskab i. Og det er sådan, det sker. Og kan vi også godt give... mindre ting og mindre beløb væk, hvis folk står i en virkelig krise. Hvis man vil være medlem, så kan man, hvis man har en computer og kan internet og sådan noget, det er jo ikke alle, så kan man melde sig ind på vores hjemmeside, hvor vi har sådan en medlemsblanket. Og så melder man sig ind og får en bekræftelse, og så indbetaler man 100 kroner, så er man medlem. Hallo. Vi er samlet, hvis man skal tale om, hvem der er knyttet, hvor mange der er knyttet til stedet, så vil jeg tro, vi er 250-300 mennesker. Hvis man skal dele det op, så kan man sige, at 40 af de mennesker er frivillige, decideret frivillige og kommet for at være frivillige. Så er der husets nære venner, der er måske 30 der. Og så er der de mennesker, som kommer, som har fundet os, eller har kunne mærke herinde, at der er noget, de kan bruge til noget i den livssituation, de står i. Og det udgør resten af gruppen. Og det er alt fra mennesker, som kommer og bare skal snakke en halv time om ugen, til folk, der hænger meget ud. Thank you.
Man kan støtte den tredje hånd ved at komme i butikken og ved at melde sig ind. Man kan også komme til vores fredagsbar. Og så er man jo altid velkommen til at donere med et beløb, især i øjeblikket, hvor vi har et problem, som vi ikke har været udsat for før, som vi ikke rigtig har erfaring med, og det er, at vi er ved at få et stort stillads op omkring butikken. Og udlejer har desværre glemt at varsle os, så det er kommet som sådan meget brat. Og det er vi meget nervøse for, om vi kan klare den omsætningsnedgang, det giver. Så mere end nogensinde har vi brug for, at folk husker os, husker vi er der, køber ting her. Man kan også vælge at købe sin gavekort til jul allerede nu, for at støtte os. Men vi har virkelig, virkelig brug for jer lige nu, alle sammen. Altså nu talte jeg, da vi stod foran hovedindgangen ved hospitalet, om at der var en forløber. Og der kom faktisk et byggeri, og det var faktisk et hospitalsbyggeri, herude på grunden med Fasanvej, flere år før, at Frederiksberg Hospital og Frederiksberg Fattigvæsen flytter ud. Og det var Københavns Amtssygehus, som vi kan se her i baggrunden. Og hvorfor ligge Københavns Amtssygehus på Frederiksberg? Ja, som jeg også sagde i indledningen, jamen, så var Frederiksberg ikke en del af Københavns Amtskommune. Og det betød, at i princippet havde Københavns Amtskommune hospitalsforpligtelsen på Frederiksberg. Og det betød, at de sygdomme, som man ikke kunne behandle på Frederiksberg Hospital inde på Hovedsvej, de blev så henvist herude til Amtssygehuset. Og da Frederiksberg by var den absolut største by i Københavns Amtskommune. Der er jo ikke nogen købsteder i Københavns Amtskommune. Ja, så valgte man i 1893 at placere Amtssygehuset her på Frederiksberg. Så det er faktisk årsagen til, at Københavns Amtssygehus ligger på Frederiksberg, på trods af, at Københavns Amt jo ligger udenom Frederiksberg, i store afstande fra Frederiksberg, er den største afstand til yderste del af Københavns Amtskommune, er jo næsten 20 km, hvis vi kører op til Søllerød, eller vi kører ned til Ishøj, så er det faktisk næsten 20 km derude. Men i kraft af, at Frederiksberg var den største by, blev det placeret her. Men netop det her med Amtssygehuset og Frederiksberg Hospital placering herude, det har nemlig noget at gøre med den stilling, Frederiksberg havde i forhold til Københavns Amtskommune. Fordi amtet bliver mere og mere irriteret over, at Frederiksberg ikke har varetaget sine fulde hospitalsforpligtelser. At man stadigvæk skal behandle nogle af patienterne fra Frederiksberg på Amtssygehuset.
Og det var fortrinsvis patienter med kønssygdomme og psykiatriske patienter. Og derfor opstår der en strid i slutningen af 1890'erne om, hvordan man skal fordele de her patienter. Og resultatet bliver i år 1900, at der kommer en lov, som udskiller Frederiksberg Kommune fra Københavns Amtskommune. Og det vil sige, at Frederiksberg bliver en kommune med samme status som landets øvrige købstadskommuner. Men det betyder jo samtidig, at Frederiksberg jo skal tage ansvaret for sin patientbehandling. Så udover at befolkningstallet steg enormt, og det i sig selv gav et behov for at varetage den samlede sygehusbehandling, så kom altså også det her forhold i år 1900, at Frederiksberg blev en købstad, og dermed skulle have et selvstændigt hospital. Og det var så sammenlagt grunden til, at man flyttede hospitals- og forsørgelsesvæsen her ud på Nordre Fasanvej. Lige inden vi går videre til, eller går tilbage til Frederiksberg, så skal vi lige have skæbnen med det her amtssygehus herude. Det fortsætter så, efter Frederiksberg Hospital er flyttet herude på Nordre Fasanvej, fortsætter det som amtssygehus fra Københavns Amtskommune. Problemet er, når vi kommer op i den første halvdel af det 20. århundrede, ja, så begynder byerne at vokse ude i Københavns Amtskommune. Lyngby var i forvejen blevet en stor stationsby, Glostrup blev det, Ballerup blev det, Høje-Taastrup blev det, og efterhånden begynder forstederne i Gentofte at vokse mere og mere, og efterhånden kommer der også forsteder i Søborg, og der kommer også lidt forsteder ude i Rødovre og Hvidovre. Og så var det altså ulige nemmere, at hospitalet lå ude i Københavns Amtskommune og ikke lå inde i Frederiksberg by, som jo nu var en selvstændig købstad. Så i 20'erne så tilbyder Gentofte Kommune, Københavns Amtskommune, en stor grund ude ved Kildegårdsvej. Og der opfører så Københavns Amts så de første dele af Københavns Amtssygehus i Gentofte. Nogle fløje ned til hjørnet af Niels Andersens vej, Kildegårdsvej. Og det her store kompleks, det udvides så i løbet af 30'erne enormt, sådan det får faktisk den udstrækning, som det har i dag. Og med sygehuset i Gentofte, ja, så bliver der ikke længere brug for Hams sygehuset her på Frederiksberg. Og i 1939, der lukker det helt, men overgår som en del af Frederiksberg Hospital. Så det er den lidt ejendommelige krølle på historien, at der var et amtssygehus, som senere blev til en del af Frederiksberg Hospital. Forstå, at der er utilfredshed blandt Frederiksbergborgere, og de mister nærhospitalet eller hospitalet i nærområdet. Ja, det kan jeg sådan set godt forstå. En del af mit hjerte kan jo sagtens forstå, at der er en tilknytning for nogle personer til det lokale hospital, de har. Og Frederiksberg Hospital har faktisk 120 års historie. Det er ældre end Bispebjerg. Så der har været drevet hospital derude i rigtig mange år. Så jeg kan godt forstå en del af den bekymring, der er, men jeg hæfter mig ved stadigvæk, at der altså ikke er langt ud til matriklen på Bispebjerg, og at vi, når vi flytter, så gør vi det, fordi vi har et nytbygget hospital med nogle forhold for patienterne, som hverken det nuværende Bispebjerg eller det nuværende Frederiksberg kan tilbyde. Det bliver et hospital med enestuer, med eget bad og toilet på alle stuerne, og det er jo, synes jeg, nogle tidsvarende og gode forhold, som vi slet ikke kunne tilbyde, selv ikke på de velrenoverede afdelinger på Frederiksberg. Så jeg kan godt forstå det, men jeg håber også, at der er en forståelse for, at der kommer noget kvalitetsbyggeri herude, som kommer til at sætte nye standarder for hospitaler. Og det tror jeg også borgerne på Frederiksberg vil blive meget glade for, når de først møder det herude. Altså, vi vil jo rigtig gerne høre, hvad
mener folk, der bor på Frederiksberg, der skal ske herinde på grunden? I sidste ende er det selvfølgelig kommunalbestyrelsen, der træffer beslutningerne, men vi kan få et kvalificeret beslutningsgrundlag ved, at rigtig mange blander sig i debatten undervejs. Vi har allerede haft en lang række møder. Vi har haft vandringer rundt på hospitalsgrunden, hvor borgerne har haft mulighed for at sige, jeg kunne godt tænke mig det ene, jeg kunne godt tænke mig noget andet. Der var nogle børn for eksempel, der forestod, at det skulle være et stort sådan vandlejeland, ligesom LaLandia. Det bliver det nok ikke. Men det er godt at få alle de her gode idéer og input til, hvad der kan være på grunden. Ja, det er jo lidt paradoxalt, fordi tiden efter sidste verdenskrig, altså det man kalder efterkrigstiden, der går både København og Frederiksberg ind i en forvandlingsproces, fordi industrien flytter ud til forstederne, og mange indbyggerne flytter med ud til de store sociale boligkomplekser, der er opført i forstederne, og også ud til de store villakvarterer. Fordi ganske vist havde Frederiksberg og også København store ejendomme med lejligheder, men byggeriet var gammelt, folk ville ud til en moderne boligstandard. Så i perioden fra 1950 og frem faktisk til omkring 1990 og i øvrigt også videre, ja, så afindustrialiseres Frederiksberg, og det gør København også. Og folketallet falder i København meget voldsomt i Frederiksberg fra 1950 fra 120.000 indbyggere til 1988 til 85.000 indbyggere. Og så kan man næsten spørge sig selv, jamen, så har byen og kommunen vel ikke brug for mere hospitalsplads, når befolkningstallet falder. Men der skal man lige huske på, at efterkrigstiden bliver en udbygning af den velfærdsstat, som havde lagt fundamentet til i mellemkrigstiden. Og i den velfærdsstat, der får sygehussektoren en kolossal rolle. Det, at befolkningen kan få den bedste hospitalsbehandling gratis, er en topprioritet for velfærdsstaten. Og ude på Frederiksberg, der har man jo også den opfattelse, at vi skal også kunne give et højt kvalificeret og moderne sygehustilbud. Så på trods af, at befolkningstallet falder, så sker der altså en række udvidelser af Frederiksberg Hospital op igennem efterkrigstiden. Den første udvidelse, det er, at man bygger til det centralt sygehuskompleks, der var opført i 30'erne. Og det gør man faktisk på en meget elegant måde, således at de bygninger, som man opfører, de bliver opført i 80'erne, de kommer til at svare til, eller har samme arkitektoniske udtryk, som det gamle centralt sygehuskompleks. Udover det, så opfører man en lang række bygninger til laboratorier, til undervisning. Hvorfor undervisning? Jo, for Frederiksberg Hospital var sammen med Københavns Kommunes Hospital blev anerkendt som et universitetssygehus. Og det vil sige, at uddannelsen af studerende, lægestuderende, foregik også på Frederiksberg Hospital. Derfor skulle der være auditorier og undervisningslokaler til de unge mennesker. Men fra kommunens side ønsker man altså stadigvæk at udbygge hospitalsfunktionen. Og det sidste skud, mens det var i hvert fald i Frederiksberg Kommunes besiddelse, i den bygning, vi står her i, som er en etageblok, som kunne have været meget, meget, meget højere. Det bliver den ikke, fordi Frederiksbergs folketal ikke betinger et sygehusbyggeri af så store dimensioner, så det blev et højhus. Men konceptet i den her blok, som vi har her, det er samme koncept som på Rigshospitalet, nemlig at man har en stor, massiv bygningsblok,
og denne bygningsblok er opdelt i to parallelløbende gange. Det kan man se heroppe, at vi har to vinduespartier, og det symboliserer de to gange, som skærer bygningen igennem. Og det, der er karakteristisk, det er, at der på begge sider af gangene er sygestuer og behandlingslokaler. Og det er noget nyt, fordi før i tiden på et sygehus, så havde man en gang, og så havde man sygestuerne ved siden af. Her var det en maksimal udnyttelse af, af bygningskomplekset. Og derfor kalder jeg den her bygning for Frederiksbergs mini-rigshospital, fordi det er det samme koncept, som går igennem. Forskellen er bare, at bygningen blev meget lavere end Rigshospitalet. Og det, der i øvrigt er karakteristisk for efterkrigstidens sygehusbyggeri, det er, at mens man omkring århundredeskiftet satsede på pavilloner, i mellemkrigstiden på det lidt højere byggeri, så bliver efterkrigstidens sygehusbyggeri det højhuse. Rigshospitalet er nævnt. Københavns Amtssygehus i Glostrup fra 1959 er det første højhussygehusbyggeri i Danmark, bliver øvrigt internationalt anerkendt for sin modernitet. Og så endelig i hovedstadsområdet har vi så også Herlev, som er fra 1975. Så både København og Frederiksberg følger altså med i den her ekspansion og udbygning af sygehusvæsenet. Men det betyder jo også i København og Frederiksberg, at man får en overkapacitet af sygehus, på sygehusene. Samtidig har man i visse dele af hovedstadsmetropolen, navnlig i Roskilde Amt, som begynder at blive en del af hovedstadsmetropolet, en underkapacitet. Mens Københavns Amt nogenlunde følger med, men man samtidig også har en vis underkapacitet i Frederiksborg Amt. Og så får man altså nogle uligheder i behandlingstilbudene og kapaciteterne op igennem mellemkrigstiden i hele hovedstadsmetropolet. Det betyder blandt andet, at det regionale organ, man får i 1974 til at styre hele udviklingen i hele hovedstadsområdet, det der hedder hovedstadsrådet, de får blandt andet til opgave at lave en regional sygehusplan. Og det lykkedes dem faktisk hen ad vejen at lave det, der hedder en grovskitse. Men i dispositionerne følger man ikke rigtig op efter den grovskitse. Der sker nogle specialiseringer af sygehusbehandlingen. Der bliver flere aftaler om, hvordan sygehusene fordeler patientbehandlingen. Og navnlig i Københavns Kommune nedlægges alle de her utal af sygehus, Københavns Kommune havde. Så man fik til en vis grad neddrosslet overkapaciteten i hovedstaden. Og man fik samtidig også opjusteret navnlig Roskilde Amts Kommunes og Frederiksborg Amts Kommunes sygehuse. Jamen altså, en færdig plan kommer der jo formentlig aldrig til at ligge, fordi grunden vil udvikle sig undervejs, og der vil det vil ikke være sådan fra den ene dag til den anden, så bliver det hele lavet om. Det er også derfor, vi arbejder med det her midlertidighed som begreb. Altså indtil en bygning overgår til sit endelige formål, det kunne for eksempel være boliger, så ser vi meget gerne, at den kan blive brugt midlertidigt, for eksempel til nogen, der har brug for nogle øvelokaler eller en teatertrup eller et kreativt værksted eller alle mulige andre ting, sådan så vi får liv på hospitalsgrunden fra dag 1. Det er vores ambition. Ja, hvorfor man har valgt at lukke Frederiksberg Hospital i dag, det er en forlængelse af det, jeg nævnte før, at i den sidste efterkrigstid, på trods af hovedstadsrådets forsøg på at lave et mere ensartet regionalt hospitalsvæsen i hele hovedstadsmetropolen, så er der stadigvæk betydelige forskelle på hovedstaden, stadigvæk en betydelig overkapacitet, og ude i forstederne, og navnlig i Københavns Amtskommune.
Det forsøger man at redde op på ved i 1995 at lave det, der hedder Hovedstadens Sygehusfællesskab, ved at lægge Københavns og Frederiksbergs hospitaler sammen i én sygehusorganisation, sammen med Rigshospitalet. Derved opnåede man så en fælles drift af sygehusen i København og på Frederiksberg, altså i det, man kalder hovedstaden eller hovedstadsmetropolens centralby. Men den omfattede ikke Københavns Amt, og Københavns Amts hospitalsvæsen og sygehusvæsen har været stærkt påvirket og stærkt samarbejdende med hovedstadens, altså Københavns og Frederiksberg sygehus. Det omfattede heller ikke sygehusene ude i Frederiksborg Amt og i Roskilde Amt. Og da man så i 2007 beslutter, at Danmark skal have en ny kommunalstruktur, det er det, der hedder strukturreformen, så nedlægger man amtskommunerne. Og amtskommunernes opgave var blandt andet blandt talrige andre regionale opgaver, som amtskommunerne havde. Det var jo at tage sig af sygehusvæsenet. Og i stedet for amtskommunerne, så laver man en amputeret udgave, som hedder regionerne. De kommer godt nok til at tage sig af kollektivtrafik, og også lidt overordnet miljøplanlægning og nogle overordnede særforsopgaver. Men amtskommunerne eller regionerne er primært sygehusforvaltninger. Og som funktion af den her strukturreform, så Frederiksberg og København mistede i øvrigt på det tidspunkt sin amtskommunale status, så de skal ikke beskæftige sig med sygehus mere. Københavns Amt og Frederiksborg Amt og Roskilde Amt bliver nedlagt, gør amterne rundt om i Danmark også. Og regionerne overtager dermed sygehusopgaven. Det vil sige, at den region, hovedstaden, der træder i stedet for København og Frederiksberg Kommune og Københavns Amt og Roskilde Amt, de får som opgave at lave et enhedssygehusvæsen i hele det her store, den store del af metropolen. Og der beslutter man altså for at koncentrere sygehusfunktionerne på nogle større sygehuse, for at opnå en højere grad af specialisering, for at opnå en højere grad udnyttelse af behandlingskapaciteten og øvrigt også en bedre økonomi. Og der beslutter man sig for, at her i centralbyen, hovedstaden København Frederiksberg, der skal der være tre sygehuse. Et i nord, Bispebjerg, som bliver udbygget virkelig meget for tiden. Et i syd, Hvidovre, som også er under kraftig udbygning. Og så Rigshospitalet, som både skal være et specialsygehus for hovedstaden, for hele hovedstadsregionen, men også for hele Danmark. Ude i den ydre del af hovedstaden, af hovedstadsmetropolen, der beslutter man så, at Herlev skal være det store sygehus, og Rigshospitalet også et stort sygehus, men koblet op på funktionerne med Rigshospitalet. Og herudover skulle så Hvidovre Hospital være den sydlige del af det tidligere Københavns Amtskommunes sygehus. Og endelig planlægger man så, og man er i fuld gang med at opføre det nye store sygehus oppe i Hillerød. Så målet bliver, at vi inden for Region Hovedstaden får en mere ensartet sygehusstruktur, og vi får en bedre ressourceudnyttelse. Hvorfor jeg mener, at centralisering generelt i hele landet er en god idé? Jamen det mener jeg jo, fordi at Danmark er et relativt lille land. Når vi sammenligner os med stort set alle andre lande i verden, så har vi ikke lange afstande. Og det betyder, at hvis vi placerer 21 akuthospitaler ud i bredt over landkortet, så er det relativt få steder, hvor man kommer til at have mere end 30 km til hospitalet. Men jeg anerkender, at der er nogen, der får længere til det nærmeste hospital, end de har i dag. Men jeg tror, at
styrken i at samle det, det er, at vi får flere kompetencer på det enkelte hospital til stede i ikke bare 8-4 på hverdage, men faktisk om aftenen, om natten og i weekenden, sådan at vi i højere grad kan sørge for, at der er et godt og fagligt passende svar, når folk bliver syge på skæve tidspunkter. Og der tror jeg ikke, det er min faste overbevisning faktisk, at for at lave de her stærke beredskaber, sikre sig, at der er de rigtige læger, de rigtige sygeplejersker, de rigtige fra alle faggrupperne til stede, uanset hvornår du bliver syg, så er vi nødt til at samle det, for vi kan ikke, vi kommer jo, skal man huske, inden for relativt få år tilbage fra næsten 100 hospitaler i Danmark. Og hvis man skulle drive alle de 100 hospitaler med det samme stærke setup, den samme opbakning på for eksempel røntgen og scanning og akutte klinisk-fysiologiske undersøgelser osv., som er nødvendigt i et moderne sundhedsvæsen for at kunne stille diagnoserne hurtigt, det ville vi simpelthen ikke kunne drive på en ordentlig måde, hvis vi skulle have 100 hospitaler, der var lige gode. Så jeg tror egentlig, at tallet 20-21 akuthospitaler er et rimelig godt, det rammer rimelig godt det behov, vi som land har. Og man kan jo se, at selv med kun 21 hospitaler, er der jo stadigvæk nogle rekrutteringsudfordringer på nogle af hospitalerne med simpelthen at skaffe det fornødne personale. Jeg tror, det havde været meget voldsommere, hvis vi havde haft 100 hospitaler, vi skulle bemande. Og derfor mener jeg egentlig, at specialisering er en god ting i udgangspunktet, så er der nogle ulemper, som jeg også har været inde på tidligere, at det bliver meget store og meget specialiserede hospitaler, og derfor skal vi hele tiden arbejde videre med, at vi kan også finde det enkelte menneske i den her vrimmel af patienter og sørge for at tage hånd om den enkelte menneske og deres enestående behov. Og det er jo så noget, vi må arbejde med på de her store nye enheder, at vi også husker, at der er et enkelt individ, og vi også skal give vores tilbud, sådan at vi også kan imødekomme den enkelte. Og noget af det kan være, at vi bliver bedre til at samarbejde med kommunerne og det kommunale sundhedsvæsen, at vi bliver endnu bedre til at samarbejde med praksissektoren og de praktiserende speciallæger, sådan at folk i højere grad ligesom oplever, at de er en del af en samlet kæde, og ikke, nu er jeg i ambulatoriet, nu er jeg på hospitalsafdelingen, nu er jeg hos min praktiserende læge, men at de måske i højere grad kan opleve, at der er en sammenhæng mellem det, vi gør i de forskellige sektorer. Altså lige præcis, hvornår det første spadestik bliver taget, det ved jeg ikke. Men mit håb er, at fra den dag, vi overtager grunden, så vil det være liv på grunden med det samme. Sådan, så vi kan få nogle aktiviteter ind i de bygninger, der allerede er her. Og så vil det selvfølgelig skulle bygges noget nyt. Nogle ting, der skulle rives ned, det kommer til at tage noget tid. Det kommer også til at give noget støj og noget larm. Men vores håb er, at man får aktiveret grunden med det samme. Sådan, så det ikke skal være en stor byggeplads i 4-5 år. Men at der er liv på grunden allerede fra dag 1.